fucking... From the book, motherfucker, from the book. Turn your fucking brain on. Listen to me. We're a new company with a new name. A company that our clients can believe in. A company that our clients can trust. A firm whose roots are so deeply embedded into Wall Street that our very founders sailed over on the Mayflower and chiseled the name Stratton Oakmont right into Plymouth fucking Rock. You got it? What we're gonna do... Må jeg lige spørge dig om noget? Ja, hvad så? Hallo? Okay. Jeg fik ham lige i skallen, mand. Hvor er dit fucking bums, mand? Du er så fucking dum, mand. Må jeg spørge om noget? Har vi et problem med dem der, der ejer MF? Og hvem er det nu? Det er dem der, de der med militær blå veste. Ja, lad være med at snakke med dem. Fordi de har lige skudt mig uden grund. Ja, tag bodycam på det, send det til Jonas. Jeg har ikke bodycam, men jeg har... Nej, men så kan du ikke bruge det. Jamen, altså, jeg var lige spawnet ind, og de sagde hallo, og så skød de mig uden grund. Hvad siger du? Hvad? Du skal altid have din bodycam tændt. Jamen, jeg var lige kommet ind. Jeg var sådan lige loadet ind, og så skød de mig. Ja, okay. Nå, så bare send det til Jonas, altså. Og så skriv, du var lige loadet ind. Det kan det send til ham, der hedder Jonas Påske. Det er jo vores supporterkriger. Jamen, hvor er det vildt, altså, at folk har så små boller. Altså, det er helt vildt. At de skal være så tøser omkring alting. Altså, tror du ikke, de snakker sammen? Black Mafia synes jo bare, de skal blande Cartel Madeleine ind i det her. Nå. Men jeg kan ikke rigtig gennemklippe. Jeg skal ikke opfange noget med at løbe med et våben i hånden. Hvad mener du? Jeg skal lige for at Metal gemmer mit klip. Hvad? Så gør det ligesom det gemmer det. Okay. Og så sender du bare med det samme ind til Jonas Påske. Må jeg godt quit og så join igen? Nej. Nej, præcis. Så skal jeg sidde og vente. Man kan ikke være klar på det der. Det der kan man jo ikke være klar på, når de bare flyver. Men han kan spørge sine Chris. Ellers så tag den i supporten næsten, og så bare sige, hvad der sker. Nej, det gør jeg. Og hvad skal du gøre det? Fuck, jeg tilter seriøst snart over de her fucking små fede bøsserøv, altså. Ja, goddag. Goddag. Hvad så? Klan... Nå, Kieran Klo. Jeg har et spørgsmål til dig. Må jeg godt lige, F8 quit, så den kan gemme mit metal klip? Fordi jeg har et meget klip, som måske kunne interessere dig lidt. Er du i RP lige nu? Nej, jeg er blevet skudt, og så har jeg lige gemt et klip, som jeg synes, du skal se, men den gemmer først, når jeg quitter. Er det i orden med dig, jeg lige quitter, og så joiner bagefter, eller noget? For ellers så kan jeg ikke vise dig klippet. Det er fint, jeg logger bare, at jeg tager dit combat log så. Jeg tager dit combat log.